52. 52. I stormagasinet. I stormagasinet. Skal vi tage ind i et stormagasin? Skal vi tage ind i et stormagasin? Jeg skal købe ind. Jeg skal købe ind. Jeg vil købe stort ind. Jeg vil købe stort ind. Hvor er kontorartiklerne? Hvor er kontorartiklerne? Jeg har brug for konvolutter og brevpapir. Jeg har brug for konvolutter og brevpapir. Jeg har brug for kuglepenne og tusser. Jeg har brug for kuglepenne og tusser. Hvor er møblerne? Hvor er møblerne? Jeg har brug for et skab og en kommode. Jeg har brug for et skab og en kommode. Jeg har brug for et skrivebord og en reol. Jeg har brug for et skrivebord og en reol. Hvor er legetøjet? Hvor er legetøjet? Jeg har brug for en dukke og en bamse. Jeg har brug for en dukke og en bamse. Jeg har brug for en fodbold og et skakspil. Jeg har brug for en fodbold og et skakspil. Hvor er værktøjet? Hvor er værktøjet? Jeg har brug for en hammer og en tang. Jeg har brug for en hammer og en tang. Jeg har brug for et bord og en skruetrækker. Jeg har brug for et bord og en skruetrækker. Hvor er smykkerne? Hvor er smykkerne? Jeg skal bruge en halskæde og et armbånd. Jeg skal bruge en halskæde og et armbånd. Jeg skal bruge en ring og nogle øreringe. Jeg skal bruge en ring og nogle øreringe.